Når teleskoparmen kommer i kontakt med mandskabskurven, genkender systemet selv udstyret og ændrer automatisk arbejdstilstand. Pindlåsen monteres manuelt med split for ekstra sikkerhed. Mandskabskurvens tre kabler forbindes til kontakterne på teleskoparmen. Fjernbetjeningen aktiveres ved først at dreje kontakten på fjernbetjeningens venstre side og derefter trykke på den grønne startknap. En biptone, der efterfølges af et kort signal fra teleskopblæserens horn, bekræfter, at du nu har aktiveret for fjernbetjeningen. På fjernbetjeningens højre controller kører man teleskoparmen op og ned. Venstre controller kører teleskoparmen ud og ind. Med optionalsviften på fjernbetjeningen slået til, ændres controllernes funktioner. Den højre controller drejer nu kurven til hver side, mens den venstre controller styrer tilt-funktionen. Slås optionalsviften tilbage igen, vender controllernes oprindelige styrefunktioner også tilbage.